der var popcorn og højt humør til OB's preseason arrangement i Nordisk Filmbiografer i Aalborg Kennedy. Det var faktisk en positiv god overraskelse. Jeg har ikke havde været til det før, men jeg synes, det var en fin gennemgang af, hvad der har været forløb op til, og hvad der skal ske fremadrettet. En næsten fuld sal af sæsonkortholdere kunne blandt andet møde spillerne og høre fortællinger om OB. Jeg synes, det var mega fedt at se, at det var en fyldt sal, og ikke bare sal 8. Det var, hvis sal 1 var ikke det. Så det var en fornøjelse at stå deroppe. Vigtigst af alle, så tror jeg, at det betyder noget for spillerne. De sad nede på række 2 og kan mærke, at der var fyldt bagved dem. Det gør jo bare noget, fordi det er derfor, vi er her. Det er for at underholde og forhåbentlig berose publikum. Det er store ord, men vi kan i hvert fald skrive under på, at vi gør alt, hvad vi kan. Og mærke bare det i dag, at der er folk, der bakker os op. Det gør jo bare, at man har ekstra lyst til at komme i gang. På scenen i går fortalte administrerende direktør Thomas Bælum blandt andet om transfervinduet. Der skete jo det, at FCK de kommer med et officielt tilbud. Og det er jo sådan et papir, der bare lige dukker ind i mailboksen, og så skriver Ståle en sms, ring lige. Fodboldchef Søren Krogh berettede om sin start i OB. Her er det sådan mere helst på den her måde, hvor jeg er enormt opbakning hele vejen rundt. Så det er fedt at opleve, og det er fedt at mærke. Kasper Pedersen kastede om sig med præmier til publikum. Cheftræner Jakob Friis nørdede taktik. Som I kan se her, så har vi taget kanterne flyttet op, så vi spiller dem 3 op foran. Og det kræver selvfølgelig en hel masse af vores 3 midtbanespillere. Cheftræneren satte også ord på forårets ambitioner. Vi prøver reelt at være på forkant med udviklingen, sådan at når vi står efter vores 26, så har vi jagtet dem, og vi har gjort noget for at jagte dem. Og så er det forhåbentlig det rigtige, det må vi jo så se. Til sidst var der en humoristisk spillerpræsentation af Christoffer Pallesen og Lukas Andersen. Der er gået hul på en bukspand. Højdepunktet, det må helt sikkert være spillerpræsentationen til sidst. Med alle de anekdoter og historier, der kommer. Det er klart noget af det, der gør, at man vil komme igen, hvis det kan fortsætte på den måde. De vil køre på. Og de er lidt virkelig travlt med. Fordi de kan ikke komme til træning, jeg vil. Deres lift, det var Kaufmann, så de har fået tilmeldelse. Jamen, det er ramt lige ind i hjertet. Jeg synes noget, det er hysterisk morsomt. Og så har de jo en helt perfekt tør og nordisk humor til at præsentere det for. Så det var skide sjovt. Ja, vi skulle igennem security sidste gang, så bliver Jeppe taget ind til siden. Det viser sig så, at Jeppe Fien, han har 1,5 liter shampoo med. Aldrig set før. Og så spørger jeg Jeppe Fien, hvad laver du? Jamen, han var uden skyld. Og hvorfor var det, at du var uden skyld? Jamen, det var jo nok mor, hun havde pakket tasken.